Hej, og velkommen til en video. Den video vil jeg prøve at lære jer at lave nose grab. Et nose grab, hvor du hopper og så får fat ned ved dit forhjul. Det er lettere at lave med en lavere bar. Jo højere bar du har, jo sværere er det. Og til sidst, så kan du ikke nå ned og få fat, uden at du i hvert fald har meget, meget lange arme. Men et nose grab, det kan for eksempel se sådan her ud. Det man kan gøre for at skulle lave et nose grab, det er, at man behøver faktisk ikke at hoppe lige så højt og meget som tail grab, men det er stadig en god idé, at du hopper på samme måde, som man for eksempel gør, hvis du skal hoppe op på høje ting og skal lave tail grab. Hvis du ikke har set det tutorial på at lave tail grab, så er det noget her på kortene. Og hvis det er, at du skal bruge tips til ligesom at prøve at lære at hoppe lidt højere, hoppe lidt mere på sådan en bunny hop måde, tror du, den hedder, eller j-hop eller andet, ikke noget af det helt, så er der også et link heroppe i kortene, sådan så at du kan få nogle gode tips til at hoppe højere. Men i hvert fald, så når jeg du hopper, så prøv at starte den. Måske bare lige komme ned lige og røre den. Måske bare lidt omkring midt på baren. Så prøv at arbejde den ned mod slampen. Så måske ned til headtuben. Og så sidst helt ned til hjulet. Fordi altså, i starten, så kan du måske godt komme til at lande, men så stadig er nedover. Det kan få baren op i maven. Det er ikke helt rart. Eller du ikke hopper højt nok i starten. Så det er en god idé bare lige starte med bare lige hop og bare lige kom ned, bare lige prøv at have fornemmelsen af at tage hånden af og ligesom tage fat ned, så bare også bevæge dig længere og længere ned, som du bliver bedre og bedre til at gøre det. Så det er i hvert fald min bedste tips til, hvordan du kan lære at lave et nose grab. Hvis du kan lide denne video, må du meget gerne smide like. Hvis du er ny på kanalen, så må du da rigtig gerne subscribe. Tryk på den klokke, der er nede ved siden af subscribe-knappen, og så får du en notifikation hver gang jeg uploader en ny video. Mit navn er Magnus Jensen, og jeg håber da, at du nød denne video. Og så må du også bare have en fantastisk dag. Vi ses!